inde i mit hoved, så ryger det hele tiden op i sådan en metaplan om, at alt er kommunikation i virkeligheden. Altså snart vi kalder noget som helst for musik eller dans, så handler det om kommunikation. Der hvor det bliver rigtig fedt, det er jo, når både musikken kan sende noget ud til danserne, men også danserne kan sende noget til musikken. Ja. Så, og man kan ligesom, man føler sig set som danser på en måde. Ligesom da jeg kom på rådet første gang jeg mødte folkemusikken, så var det netop det, at der var dans og musik, altså kombinationen, som var helt vildt overvældende. Jeg ved ikke, om jeg har tænkt, at jeg oplever det som kunst, men jeg oplever det som sådan en ren essens. Mm. Og det er totalt rock. Det har ingenting med aggressivitet at gøre. Og det er der, man går forkert. Så den kraftfulle, den er bare kraftfull. Den er med mange muskler, og det er en rättning ner i moder jord. Så jeg har den der upplevelse, jeg er förbundet till moder jord, och jag är kraftfull, jag är ur kraft. Jag är inte vred eller liksom aggressiv. Och då går man ju in i en slags emotionell uttryck. Och det här är liksom bara tiden, kraften och rummet som finns runt oss oavbrott. I musiken, i spelet, i dansen. Du kanske är kraftfull och du är lätt. Eller du är free flow. Alltså någonting. Och du är direkt eller någonting. Flexibel, böjlig, elastisk. Och var helt stille, visst ditt instrument, ditt staus. Märk vad det gör, vad pausen gör, för det är för energi i pausen. Observerer mig selv, når jeg, samtidig med at jeg gør det her, så kan jeg mærke, at jeg tolker dynamik på forskellige måder i det, jeg gør. At dynamik for mig kan både være altså op og ned kraftigt, men det kan også være fremfart. Men jeg kan stadig, altså, så kan man lege med de ting. Jeg kan godt have enormt stor dynamik, men stadigvæk være nærmest på stedet. Mm. Eller jeg kan have enormt lille dynamik. Snakker noget om nærhed eller nærvær derovre, og det synes jeg er super vigtigt. Altså hvis man sidder fire personer og spiller sammen, og man er super opmærksom på hinanden, altså så kan mange flere ting lade sig gøre. Det er det samme med dansen, at hvis man våger at investere sig selv fuldstændig, og sige, jeg er her, og jeg er lige her, og jeg er kun her for dig og mig, altså så er der mange flere muligheder. Jeg kan godt improvisere, uden at den jeg danser med behøver at gøre noget som helst andet end det personen plejer at gøre. Jeg kan også improvisere i forhold til musikken, uden det faktisk påvirker den jeg danser med. Der er mange lag. Sådan. Det jeg ligesom oplever, der sker, det er, at man er tvunget til at koncentrere sig helt enormt meget, selvom man kender dansen, og det er man jo ikke nødvendigvis ellers, og så kan man glemme at koncentrere sig. Og hvis det så blev virkelig kaos, så var det ikke så meget kaos, fordi at så nåede man tilbage til et eller andet bagefter. Det flød jo hele tiden, nogle gange lidt, det knap så jævnt som andre, men det flød, altså, og det kræver jo virkelig noget nærvær.
Så det vil sige, at den bliver til i øjeblikket mellem to mennesker. Så derfor så er den ikke drevet af, altså hvor højt man kan løfte ben, eller hvor lille figur man kan lave. Den er drevet af, hvor stærk en kontakt man kan etablere i parret. Det er faktisk sige, at hvor stærk kontakt man kan etablere til sig selv, så man er i stand til at indgå i kontakt i parret, og med den store gruppe, og med musikken. Og man kan sige, at min opgave, det er, at jeg registrerer ikke med synet, hvor vægten er, men jeg mærker bare med hele min krop, hvad det er, der sker. Så jeg dybest set, så kan jeg lukke øjnene. Det handler om at forsøge at være så tidligt som muligt. Enten så har man vægt på en ben, eller så har man vægt på den anden ben. Og min opgave er at gøre dig forståeligt, kropsligt, overfor den, der står ved mig. Ude på gulvet, hvad er det, hvis vi snakker pardans? Hvad er hierarkiet i? Er det en deler, eller er det skiftet til at følge og lede? Eller hvad er egentlig, hvem bestemmer, hvor vi skal henad, hvis vi nu skal improvisere? Og så er det selvfølgelig hierarkiet med musikken og dansen. Musikken er jo alt. Altså, der er jo ikke noget at vende sig om, men stadig kører musikken. Så der er en naturlig hierarki mellem musik og bevægelse. Fordi det er auditivt. Er I med mig? Og der er et eller andet, hvis man skal ophæve det hierarki i en position, så skal man gøre det aktivt. Du spiller, du lytter. Når du holder op med at spille, så bevæger du dig. Okay. Når du holder op med at bevæge, så spiller du. Det handler lige om, at når man ikke laver noget, og så bare tager en bord, hvad det er i situationen. Man kan lukke øjnene og åbne øjnene. Og når den anden holder op, jamen så tager man over. Og så gør man det, man nu synes, der ligger foran en, hvad man har lyst til at gøre. Og der er ikke noget, der er rigtig forkert. Musik og en dans, som I alle sammen kender. Vi har lidt tid. Det behøver ikke at være nu, men om noget tid, nu leger I videre, så ender I ind i noget, I alle sammen ved, hvad er. Sige nu til et eller andet, og så får man fadet det der, hvorfor man skulle gøre det, og hvordan man skulle gøre det. Men hvornår det der nu, altså hvornår fanden, hvad kommer det ud af? Kommer det ud af en beslutning, eller kommer det ud af, at man har bragt sig selv i en koncentration, hvor man kan reagere lynhurtigt på impulser, hvor man ikke behøver at filtrere det eller censurere det? Altså, det er jo sammen tæt på det der med total tilstedeværelse, altså inden det er. Men det er i hvert fald